Vi går videre her fra National Stenpark. Det begynder at regne lige nu her, så jeg tager lige en lynhurtig runde her. Men det her er videre ud fra templet. Og vi kan se her, at der er en masse fantastiske flotte sten, der har en historie, som vi skal have undersøgt. Og det gør vi jo naturligvis, når vi kommer videre på vores bundegårds ferietur her i Amperpø. Så glæd jer at være med til at se de fantastiske sten og naturpark, der er her.